kilo. Hvad er det, du vil? Undercover-betjent Vinnie her. Jeg så, du stod og snakkede med en skummel person nede ved tunnelen. Vis mig, hvad du har i posen. Der er ikke noget. Vis mig, hvad der er i posen. Det er ikke noget, det er bare slik. Nå jo, bare slik fra en skummel person nede ved en tunnel. Ja. Bare slik? Det var det, jeg sagde.